skriver nu. Lille hummer hjemme kliver nu. Ud og finde noget i hummer nu. Hvorfor tror de kan du være en dumt nu? Åh, jeg har en app i mit rum på. Hvad får lyst til at give noget pum på? Hør nu her, din mor kommer gå. Jeg skal se om jeg kan finde noget kone. Finder en, hun er fin rød vin. Hun er min sør, lidt af prævention, ja. Den er god ud og dans, du er glad i at have. Så varm er du klone. I min opgang på din sofa, en ting kan du lide. Jeg tror, du skal hjem alene nu. Ja, ja, ja. Du kan klappe mig stå på benene nu. Ja, ja, ja. Så du skal hjem og stene nu. Ja, ja. Okay, skyld dig, prøv der. Den er min hjem. Til den anden side, hop. Til den ene side, hop. Til den anden side, hop. Dig rundt, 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 dig rundt